dygtig. Du er dygtig. Ikke? Når jeg sender hunden ud efter en lang dummy, så kan det være svært for hunden at præcis sige, hvor hen den ligger. Det kan også være, at det er en blind rapportering, jeg laver med hunden. Og det vil sige, at jeg gemmer en dummy uden hunden har set det. Og så sender jeg hunden i den retning, hvor dummyen er. Og når hun er i nærheden af dummyen, så bruger jeg et søgefløjt. Og det lyder sådan her. Jeg gør det ikke med Fie, for jeg har ikke gemt noget for hende. Så jeg siger kun fløjtet. Og hvis hun kigger på mig, så gør jeg sådan her med hånden samtidig. Så ved hun, okay, nu er jeg i området, hvor dummyen ligger. Så det er her, jeg skal slå ned og søge meget intenst. Er det godt, Fie? Du er parat.